Kraks Blå Bog 2011-2012 omhandler 8.110 danskere, grønlændere og færinger, som har en vis position i vores samfund. Og i år er I to med for første gang. Leonora Christine Skov, Vincent Henriks. Og jeg kunne godt tænke mig at spørge jer, hvad det betød for jer den dag, I fik brevet fra Gads Forlag, om I ville optages i Kraks Blå Bog. Hvad siger du, Leonora? Altså, jeg var meget overrasket. Jeg troede primært, det var en bog for gamle mænd. Jeg havde ikke forestillet mig, at jeg nogensinde skulle optages i den overhovedet. Men altså, jeg blev meget glad og beæret over det. Jeg synes, at det var en ære, at nogen anerkendt, hvad jeg lavede. Hvad var dig, Vincent? Ved du hvad, jeg ringede til min svigerfar og fortalte ham det. Og så siger han, gud, hvor fantastisk, fordi jeg egentlig kun regner med, at jeg skulle i den sorte bog. Nu skal jeg så også i den blå. Ja. Og det siger sådan lidt om, at det tror jeg ikke, der var nogen, der havde regnet med. Fordi det er lidt som Leonora siger, jeg havde egentlig også sådan en forestilling om, at det var sådan for ældre, bedagede herrer, som igennem et helt liv havde gjort dette, eller gjort hint, eller tilsvarende for kvinder. Så jeg var ret overrasket, det må jeg sige. Men lad mig lige spørge dig, Peter, men du har været medlem siden en gang midt i 90'erne eller sådan noget stil. Du er den erfarne her. Hvad det betyder for dig så? Jamen, i sin tid blev jeg da også først meget overrasket. Det havde jeg ikke regnet med. I hvert fald ikke på det tidspunkt. Men jeg blev også meget glad. Og min mor blev enormt glad. og som navnredaktør og som gammel historiker, der er Kraks Blå Bog et uvurderligt redskab for mig. Fordi man kan få ufattelig mange oplysninger på disse mange tusind sider. For mig er det en helt særlig bog, fordi de der optaget selv har skrevet, hvad der står. Og det gør bogen for mig til en meget personlig bog, men ikke en privat bog. Og det, der synes jeg er en afgørende forskel. Og nu hvor digitaliseringen af Kraks Blå Bog er på vej, kan man måske komme endnu længere, fordi der vil man have hele spændet over flere end 100 år. Er det noget, man kunne forestille sig, I vil bruge i jeres skrivning, i jeres forskning, og dykke ned i Kraks Blå Bog som et arkiv? Ja, det tror jeg godt, man kunne forestille sig. Altså, specielt når det for eksempel vedrører personer, som er relevante for ens forskning. Altså, du ved, Bohr vil for eksempel være relevant for min forskning. Piet Hein vil være relevant for min forskning osv. Og det kunne sagtens være fra tid til anden, at man har brug for i en vis forstand nogle personlige oplysninger. Piet Hein har skrevet en sjov passage om sig selv, og det kan jeg forstå, det er der andre, der har gjort. Ikke? Dan Turèll har skrevet en sjov passage om sig selv osv. Så kunne man godt forestille sig som en slags kuriosum, eller som en del af en historie, man fortæller om en person, at man kunne referere det til Kraks Blå Bog. Ja, det er også en måde at måske lære nogle folk lidt bedre at kende på, eller sådan, det kan jeg i hvert fald huske, da jeg sad og blev overrasket over. Og, altså ting, jeg overhovedet ikke vidste om de her folk. Sådan en ting, som hvem er deres forældre. Som man må aldrig finde ud af ellers. Ikke? Så er det en eller anden Maren forkert. Det var ret sjovt. Mange forbinder Kraks Blå Bog med snobisme. Som om det er en særlig kult omkring det at være med i Kraks Blå Bog. Opfatter I det også sådan? Ja, altså forstå på den måde. Da jeg fik henvendelsen, der tænkte jeg også, at det er der noget værre åndssnobberi det her. Hvorfor skal jeg deltage i det? Men så ved nærmere eftertanke kunne jeg godt se, okay, der er noget i det. Altså som en slags fortegnelse over danskere og danske bedrifter, som er værd at fremhæve, og som man selv har været heldig at komme med. Det kan jeg sagtens se noget i. Så som så sådan en del af kulturhistorie, ja, så giver det god mening. Havde du også fornemmelsen af snobisme omkring Kraks Blå Bog? Nej, det havde jeg egentlig ikke overhovedet. Jeg tænkte overhovedet ikke på den måde. Jeg tror faktisk, mest jeg blev sådan, jeg fik det lidt mærkeligt, da jeg skulle sidde og fylde ud, altså alle de ting, der faktisk skulle stå om mig. Ja. Det der med ens forældre og mine svigerforældre og sådan noget. Jeg måtte ringe til min svigermor og spørge, undskyld, hvad var det, dit job var? Og hun blev sådan helt, jamen jeg var jo kontordame. Der er absolut ingen i min familie, der nogensinde har været i den bog. Så altså, jeg føler mig sådan meget pioner på den måde. Det var lidt mærkeligt. Det er jo sådan, at kongefamilien er den eneste, der kommer med per automatik, uanset hvad de ellers har foretaget sig. Har du en mening om det? Altså overhovedet ikke. Altså nu satser jeg kun på at komme til hofbal. Altså, det må være mig. Nej. Hvad var dig, Vincent? Altså jeg er jo republikaner, så jeg mener ikke, de skulle være der. Nej. Okay. Fedt nok. Vil du heller ikke til hofbal? Nej. Er det rigtigt? Jamen jeg fik jo invitationen sidste år, der skal afslå jer. Ej, det gjorde du da vel ikke? Det gjorde jeg. Min hustru blev stegt til også. Det var lige at være skilsmisse over. Nej, det vil jeg fandme ikke afslå. Jo, kjole. Jeg skal være en mega kjole. Okay, hvis jeg også skulle få en mega kjole, så kan vi snakke om det. Altså. Hallo? Ja, der er selvfølgelig noget der.